mens I trækker vejret dybt ned i maven, for at få hele rygsøjlen frigjort. Alle de små nerver og sener og alt muligt, der sidder ned omkring vores spinalsystem, de bliver Michael. Jeg har lige været med til morgensang her ved Speedamin, og jeg synes faktisk, det var rigtig godt. Jeg havde frygtet det lige lidt til at starte med, men efter det var slut, så synes jeg faktisk, det var meget godt. Hej, mit navn er Vejka. Jeg har lige været med til morgensang, hvilket var en meget sjov oplevelse. Det er sjovt at synge med kollegaer, man ikke plejer at synge sammen med. Og så har jeg oven i købet lært en ny sang, så det var super dejligt.